Erifik. Hoi. Skål. Skål. Ja, ik ben Mary. Halt ab! Takini! Sei! Du! Hallo Johan! Hallo Johan! Hallo du Johan, du har bedt gamle bedt! Du har hele tiden fået tilbage. Hvor var han? Så du holder hånd med din far? Det ved jeg ikke, altså. Holder du i hånd med din storsøster med samme hårfarve og samme øjenfarve? Er du til incest og blodskam? Det spørger mig bare. Men det er bare det eneste, du kan få lov til at volde med, eller hvad? Noget, som jo ligner din store søster og lillebror. Hvorfor skal det ikke? Hvorfor skal det ikke komme i gang? Du sidder og flatter fingre med din far, ikke? Først melder de det sammen med et par rini. Nu lukker du røven din skaldæg, så knaller jeg dig fuldstændig. Kan du fatte det, eller hvad? Du må gerne blot til at spise. Hvad siger du? Jeg siger, at du måske er nemt, der som er nede på jorden. Men det er mere over til skål. Så skål? Jamen, jeg drikker selv ikke over til skål. Stop, stop, stop.